The Voice on. Med Chris og Heino. Og ind fra sidelinjen kommer Tobias Dybvad. Velkommen til. Tak. Sådan der. Tobias, du er på Comedy Zoo i den her uge sammen med Linda P. Ja. Og Elias Ehlers. Ja. Og, og Jan Carstensen. Okay. Slumsugeren. Men hvad går du ellers at lave? Jamen, så skal jeg spille med i Christian på Zulu sitcom, som Christian Fuglendorf spiller hovedrollen i, som jeg også er med til at skrive. Der har jeg fået en lille gennemgående rolle, så det glæder mig rigtig meget til. Det er også derfor, at jeg har sådan en flot skæg. Det har jeg simpelthen fået besked på af mine kørende, kostymerende, hvad det hedder, at lade mit skæg gro. Skal du spille bums? Ja. Jeg skal spille mig selv blandet lidt med sådan, de roommates, jeg har haft, eksklusiv Heino. Du er roommate med Heino simpelthen. Ja. Og jeg har også hørt fra Heino, at du har været single faktisk i 8 år. Ja. Er du for lækker til love, eller hvad? Ja. Look at this mustache. Hvordan er Heino at bo sammen? Jeg har et ekstra værelse, som jeg har lavet til Heino. Jamen, han er super fin. Han er ikke sindssygt tit hjemme. Og han betaler til tiden, når man beder om det og sådan noget. Når man det beder om det. Virkelig, uden man beder om det. Det, altså, det er virkelig stor plusser, men man skal så også vide, at jeg har haft en virkelig dårlig roommate før ham, som altså stadig skylder mig penge, selvom det er 2 år siden, han har flyttet, ikke? Som gik og åd min mad og brugt min hårvoks og alt, du ved. Så har jeg haft en ven boende på min sofa 3 måneder i træk, ikke? Indtil jeg lossede ham ned ad trappen. som gik i mit tøj. Jeg kom hjem fra en ferie, så kunne jeg lige nå at stryge en skjorte, inden jeg skulle videre på job og så til familiefest. Og så jeg havde en halv time, ikke? Så står jeg og stryger skjorten. Så begynder der bare at lugte. Så tager jeg den op, så er der saltskjolder, altså under armen. Så har idioten haft den på i byen. Hængte den tilbage på bøjlen og tænkte, det er der ingen, der lægger mærke til. Der skete noget i går, noget sært, har jeg fået at vide, men intet mere. Hvad skete der i går? Det, der skete, det var, at jeg er vært, og så i en af pauserne kommer der en pige hen, og så siger hun, ved du hvad, det er fordi, at vi er sådan et selskab på 12 fra et ejendomsmæglerfirma, og jeg tænkte på, om du kunne sige noget sjovt om det? det ved jeg sgu ikke lige. Så siger hun, det er fordi, chefen, han er tidligere forsanger i Cartoons. Så spiller hun trumfkortet. Jeg finder lige en kuglepen. Du har simpelthen været nødt til at starte et firma. Jeg troede, grinet lå i... jeg troede, du levede af cartoons-millionerne, men... Det er også sjovt at skifte over til ejendomsmæglerbranchen. Ja, jamen, så havde jeg noget med at vise rundt i en bolig og se, at vi har en K3 i u-la-la-walla-walla-bing. The Voice. On. Det er jo tit, vi spørger de gæster, der er herinde, omkring deres værste optræden. Jeg ved faktisk, Tobias, du har taget dokumentation med på det. Jamen, det er jo nogle søde rare mennesker, der simpelthen måske bare har fejlbooket mig, ikke, til et arrangement, sådan et aftenarrangement, hvor der pumper hård musik derude i sådan en mørk lokale med disco-lys. Og så, altså, det virker aldrig at slukke for, altså, knaldhøj musik, og så skal folk lytte efter. Prøv lige at høre, hvordan det lyder. Nu er du blevet præsenteret, han sagde, der kommer en, der hedder Tobias. Nu skal vi prøve at høre, hvordan det lød, da du kom i gang med showet. Om lidt tror jeg, der kommer en mand op på scenen og prøver at tage mikrofonen ud af hånden på mig. Men så sker der det, at jeg siger, hey, vil I ikke heller bare have noget musik? Og de siger, ja! Yeah! Så går jeg ud igen. Ham, der præsenterer mig, står sådan, hvad? Hvad laver du? Så siger, det kan ikke lade sig gøre. Jeg får styr på dem. Så går han ud på scenen igen og bruger flere minutter på at sige, gider I godt lige at være stille? Og så præsenterer han mig igen. Og så skal jeg ud, og så... Og jeg tænker, hvad fanden skal jeg fortælle en joke? Ja. Så går jeg bare selv i gang med at synge, dem der er ikke. Så er der en, der kaster en fadel efter mig, og så siger jeg, kan I have en god aften. Nice goal. The Voice on. Alle hverdage kl. 15 på The Voice TV.